Ja. Og så skete det, der ikke skulle ske. En bil bremser ned foran mig. Fordi, jeg ved det ikke, han var for tæt på den foran, troede han, eller et eller andet. Vi kører lige ud, og der er ikke noget med sted, man kan dreje før 100 meter længere ned ad vejen. Og så klodser han bremserne. Jeg tænker, jeg bremser også ned, og så prøver jeg at køre venstre om, for at ligesom lave en overhaling. Men da han så mener, at han vil lave det samme for bilen foran, så kører han ud foran mig, og så bremser jeg jo mere, imens jeg er ved at dreje meget kraftigt og voldsomt. Og så smækker mit forhjul så ud under mig ud til venstre, og så klasker jeg ned i jorden. Jeg har det helvede til. Min skulder er helt fucked. Jeg kan ikke engang løfte min telefon op til øret med min højre arm. Motorcyklen ser cirka sådan der ud. Kosmetisk. Ironisk nok, så er det den side af kåben, jeg har fra da jeg kørte galt sidste år tilbage af originalen, som ikke fejler noget. Footpegsene dernede, dem har jeg også originalerne af. Min hjelm har ikke taget skade. Jeg kan ikke engang rigtig vise min skulder herovre, men det kan jeg vise, når jeg kommer hjem. Jeg er forresten hjemme, takket være Nikolaj Katkær, som kom ud til mig på 20 minutter. Og så kørte jeg tilbage i hans bil, jeg kunne lige akkurat godt skifte gear. Så track day den 7. maj, det er nok udskudt lidt. Hvis jeg skal være realistisk lige nu, så er det cancelleret, det kan jeg ikke. Jeg har simpelthen fundet. Så det er noget pis. Jeg skal nok komme på benene igen. Det er kosmetisk, motorcyklen fejler ikke noget, den er så selv blevet kørt hjem. Det er bare pis ærgerligt. Men der skal nok komme noget, jeg har allerede noget materiale fra i dag og fra de andre dage tidligere på ugen, som jeg kan lave noget af, så der skal nok komme noget. Vi ses. Åh ja, kør forsigtigt.